Velkommen til denne video. I de næste par minutter vil vi vise dig, hvordan du sikkert og nemt udfører en drænage ved hjælp af et Evimed reservoir drænagesæt. Før du begynder proceduren, skal du sørge for at forberede følgende vigtige materialer: et drænagesæt, et alkoholbaseret overfladesdesinfektionsmiddel, hånddesinfektionsmiddel og et par engangshandsker. Begynd med at forberede et ryddeligt og organiseret arbejdsområde på et bord og desinficer det grundigt med et effektivt overfladesdesinfektionsmiddel. Vask og desinficer dine hænder grundigt med sæbe og vand og tag derefter handskerne på. Du har enten et kort kateter, som er tydeligt synligt på venstre side af billedet, eller et længere kateter, der er pænt rullet op på den slissede kompres, der er placeret på højre side. Følgende dræneringsinstruktioner gælder for begge muligheder. Fjern først forsigtigt bandagen, der dækker kateteret. Vær forsigtig og undgå at trække i kateteret. Undgå altid at bruge saks eller andre former for værktøj til denne opgave. Hvis du bemærker tegn på rødme, hævelse eller væskeansamling, skal du informere din behandlende læge så hurtigt som muligt, så der kan blive taget hånd om det. Fjern derefter handskerne og desinficer dine hænder grundigt igen for at sikre renlighed og sikkerhed. Åbn drænagesættet og læg reservoiret til side til senere brug. Åbn forbindingssættet og bred den blå afdækningsdug forsigtigt ud, så fligen vender opad. Vær forsigtig og undgå at røre ved afdækningsdugens inderside. Tag fat i handskerne ved åbningen og tag dem forsigtigt på hænderne. Sørg for, at der ikke røres ved eller håndteres usterile genstande med de sterile handsker under proceduren. Åbn emballagen med spritservietterne, uden at tage nogen servietter ud af den. Fjern forsigtigt og omhyggeligt silikone- eller beskyttelseskappen fra kateteret og bortskaf den korrekt og ansvarligt. Indsæt sikkerhedsventilen i emballagen med spritservietten og rengør den derefter med forsigtige drejebevægelser. Lad desinfektionsprocessen tørre i 30 sekunder. Fjern nu reservoiret fra emballagen. Sørg for, at indføringsnålen forbliver fuldstændig steril, mens den er tilsluttet slangen. Luk derefter klemmen sikkert på tilslutningsslangen. Fjern beskyttelsesdækslet fra indføringsnålen, hvilket kan kræve en forsigtig drejende bevægelse. Fjern derefter spritservietten fra sikkerhedsventilen og indsæt forsigtigt indføringsnålen i ventilen. Klikket kan både høres og mærkes tydeligt. Klem derefter på reservoiret og fjern den lysorange sikkerhedsanordning. Åbn nu klemmen. Dræningen begynder. For at forkorte drænagetiden anbefales det at placere reservoiret i en lavere position, f.eks. direkte på gulvet under drænagen. Hvis du oplever en stærkt trækkende fornemmelse under drænagen, skal du lukke klemmen kortvarigt for at pause dræneringen et øjeblik. Hvis der er stærke smerter, skal du stoppe drænagen helt. Når drænagen er afsluttet, skal du lukke klemmen igen. Frakobel derefter sikkerhedsventilen fra tilslutningsslangen. Læg sikkerhedsventilen tilbage i emballagen med en spritserviet og rengør den derefter grundigt igen i mindst 30 sekunder for at sikre effektiv desinficering. Åbn nu emballagen med beskyttelseskappen fra forbindingssættet og lad den falde ned på det rene blå klud. Fastgør beskyttelseskappen sikkert til sikkerhedsventilen. Aflæs væskemængden angivet på det øverste håndtag og dokumenter den nøjagtigt i din drænagejournal. Inden vi begynder at påføre den nye forbinding, skal du vælge den mest passende instruktionsvideo til din specifikke katetertype. Du kan nemt identificere den rigtige video ved at se på miniaturen, der tydeligt viser det tilsvarende kateter. Du skal stadig beholde alle de redskaber, du har forberedt i dette trin til de kommende trin i processen.